Sådan et rigtigt begyndertrik for rigtige små børn, der er det her helt perfekt. For det eneste, det skal gøre, hvis de skal have de her 2 snore til at skifte farve, det er trække den der, og prøv at se en gang, så skifter de farve. Og det kan selv meget små børn finde ud af. Den hedder selvfølgelig farveskiftende snore.